nu skal vi lege en leg, hvor vi skal se, hvor store muskler vi har. Prøv lige alle sammen gang at spænde musklerne. Så prøver jeg lige at mærke, det kan være nogle af de andre voksne også, de kan mærke, om der er nogen, der har nogle store muskler her. Wow! Ej, hvor er det sejt. Så nogle virkelig stærke muskler her. Sådan. Så skal vi helt op på tæerne. Og ned og røre jorden. Og så prøver vi længere til, så ser vi sådan her. Stræk op. Bøj ned. Og så skal vi være helt slasket sådan her. Bevæg dig som en gummiged. Så drej vi rundt. Drej rundt og rundt og rundt og rundt og rundt, for det er sundt. Og vis dig som et muskelbund. Og så spænder vi alt, hvad vi kan, må jeg mærke. Åh, det er sejt det her. Wow, nogle stærke børn, der er her i børnehaven. Wow. Vi prøver lige en gang til. Stræk op. Og bøj ned. Bevæg dig som en gummiged. Drej rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Og vis dig som et muskelbund.